baller. Frosten den er overstrid. Jule. Glædelig jul alle sammen. Mit navn det er Mads Juhl. Det er den 2. december. Og Preben skulle jo have siddet her. Det gør han ikke. Han er blevet sur. Preben har længe gået med den her idé om at lave julekalender. Og første afsnit kom jo op i går, som nogle af jer måske har set. Faktisk hvis I ser det her, så I nok også første afsnit. Preben laver julekalender, hvor han udlover et styks modholder, porno modholder, kald den hvad I vil. Så går der nogle timer, og så kommer Lime Guy med en julekonkurrence, hvor han også udlover en modholder i rustfrit stål. Meget, meget flot. Det er Preben blevet sur over. Et eller andet, hvorfor skal han altid overgå og bla bla bla. Et eller andet her han er blevet tøsfornærmet og gider ikke lave julekalender mere. Ja. Han vil have en undskyldning i Lime Guy. Det blander jeg udenom. I stedet for, så har jeg sat mig her som lidt dampvikar-agtigt for Preben. Og jeg kunne forstå, nu har jeg læst råden, og jeg kunne forstå, at folk havde det lidt svært med det der med at skulle optage video og lave Preben parodi og sådan nogle ting. Og det kan jeg sgu godt forstå. Hvem fanden gider at parodere den idiot? Så jeg tænker, vi udlover mod, hylstret holderen her, til den, skal vi se, den der kan gætte nummeret på min Diablo. Og det er ikke Diablo 1. Nej, den allerførste Diablo, som jeg købte. Den har et nummer. Det skal I gætte. Den første, der gætter rigtigt her i tråden, får tilsendt modholderen. Skal vi gøre det nemt? Nemmere. Det er mellem 100 og 200. Okay? Oven i hatten smider vi lidt Blue Cops essens og lidt Yugo Diablo essens. Det er jo Diablo. Jeg har noget Trope Gris og en Licorice and Lime essens fra Kopsa. Det er selvfølgelig vores allesammens Kopsa, der har sponsoreret det her. Det skal han selvfølgelig have tak for. Om han så vil have det eller ej. I kender ham jo. Så gæt nummeret på min allerførste Diablo. Så sender jeg det her. Og så må vi se om Preben han kommer igen. Så op med dampen. Det er december.